Number three, Alex, je vrouw in Frans. Ik heb alle voor wie ik meer heb. Jule, mannen, kom mee, jachten. Han storken om landet och storken om by. Och maje handel om glädje och sorg. Jule, mannen, kom mee, jachten. Så glad att till frans, icke alle får vi nyhet. Julemannen kommer i aften. När flöjter av trä och violin hörs, pipi-dipi och backi-dipi. Julemannen kommer i aften. Och tokar i kjolen som väl är världsdag. Flyder maskiner, skip och cykel. Julemannen kommer i aften. Ingen skulle bli med grann. För till alla nummer med. När barnarna får bygga sig. Du och landsby. Hej, nu löpte vi alla så glada till frans. Ikke kalde for det vipet nyhet. Julemannen kommer i aften. Åh, jeg kan ikke vente for å se julemannen. Julen er den beste tid i året. Astrid, hvad ønsker du dig i julegave? Jeg ønsker mig en cykel. Kan du give mig en cykel? Måske. Jeg skal ikke sige, hvad din julegave er. Men mor... Ikke et men mor. Du skal skrive en brev til julemanden. Ja, ja. Jeg skal gøre det. Hvad skal jeg skrive? Kære julemand, jeg ønsker mig en splutteligt cykel. Jeg ønsker mig mest en sort cykel, som er glidt som det nathimmel. Hvis du giver mig en nyt cykel, skal jeg blive rigtig god. Jeg skal lave mit værelse i hver uge, og altid hjælpe min mor i kokkenet. Venlig hilsen, Astrid. Det är julemannen, julemannen kommer i aften. Må, nu har jag skrivit brevet och hoppas att jag får en lycklig cykel när jag vaknar. God natt, min dejliga dotter. Vi ses imorgon. Åh, Astrid har været en rigtig god pige. Jeg ville ønske, at jeg kunne give hende den cykel. Men jeg tror, at hun vil have det selv, om jeg vil ikke give hende det. Men nu skal jeg tage den kage her og gå ind at snakke med Astrids mor. Hvad laver du her? Jeg vil snakke med dig. Hvad vil du snakke om? Det er Astrid, som jeg vil snakke med dig om. Hun har været en rigtig god pige, og hun skrev mig et brev om at hun vil have et splittet nyt cykel i julegave. Ja, det ved jeg godt, og jeg har købet en cykel. Ah, det er jeg glad med. Fordi hun har været så god og smukke pige. Lige som du.
Jeg som mår kysse julemann ved juletre i stuen i går. Jeg lister lett på tå til jeg kikker på gaverne. Hun tror jeg sover hos min dukke Stine. Og jeg som må kille julemann og julemannen Leon Askeren. Jeg halleleme, men min far hadde sett min mor krysse julemann i går. Mor, jeg så kald, fordi jeg fik bare mandrin i skoen. Ikke ny sykke. Ikke være ked. Julen kommer snart. Du vil ikke få julegavene. Men mor, jeg vil ikke vente mere. Det er så svært. Hvem skal have denne pakke? Jeg ved ikke. Vi skal se om julen. Under julesykeltræ er en pakke. Under julesykeltræ er en virkelig stor pakke. I sølvpapir og mor og far smiler med hinanden. Et riktig stor smil. Er det måske julesykkel? Er det måske julesykkel? Er det måske julesykkel? Er det måske julesykkel? Ude i julesykkelby slår klokken. Ude i julesykkelby ringer julesykkelklokken julen inn. Jeg ser ut av et grå vindu, og julemannen smiler bergens fly. Et riktig stort smil. Er det måske julesykkel? Er det måske julesykkel? Er det måske julesykkel? Er det måske julesykkel? Mor og far, hold op og sig ikke noget. Er det måske julesykkel? Håber det til julesykkel? Er det måske julesykkel? Oh yeah! Under julesykkeltræ er en pakke. Under julesykkeltræ er en virkelig stor pakke. I sølvpapir og mor og far smiler med hinanden. Et riktig stor smil. Er det måske julesykkel? Er det måske julesykkel? Er det måske julesykkel? Er det måske julesykkel? Nu er den juleaften endelig, og du kan åpne gavene, Astrid. Vil du begynne at åpne de gaver som venter ud? Ja, mor, det vil jeg gerne! Mor, det er sykker her på dørsted! Jeg glæder dig, Astrid! Ja! Vi er gået og prøver det splitte nye sikkel! Yeah!
er mæg glad, for því Astrid er mæg glad. Því besti hele verden er når jeg ser börnene glæð og tilfreds, da føler jeg riktig godt. Gledelig jul, alle sammen!